Kafka. Du sagde selv, at Fine, hun var en gave til hele familien, ikke? Surprise! Ja, din mor skulle sige. Det er bare børnehaven. Skal du ikke tage? Hvis det er vigtigt, så ringer vi nok på skadestuen. Jeg kan ikke stå sådan her, min patter kvæler mig. Jeg napper lige ham her. Hallo, hvad laver du? Det er mit barn. Og du synes ikke, det er en overdrivelse at tage Angela Merkel med?